Sommeren kan være dejlig varm, men der er også en grænse. I dag kigger jeg på ventilator, luftkøler og aircondition, og hvis du har det varmt, så er det nu, du skal følge med. Først tager vi fordelene ved en ventilator. Og nummer 1 er, en ventilator er helt klart den billigste måde at blive kølet ned på. Nummer 2 er, at en ventilator er nem at flytte rundt på, og derfor bliver de hyppigt brugt både i hjemmet, men også på kontoret, hvor der er brug for lidt luft og en kølig brise om sommeren. Nummer 3 er, en bordventilator som den her er perfekt til skrivebordet. Du kan også vælge en gulvventilator som den du ser her i videoen. De er typisk lidt større, men også mere effektive til større arealer, til soveværelse eller til kontoret. Og til sidst, nummer 4 er, at ventilator fås også i tårndesign som den du ser lige her i videoen. Tårndesign eller tårnventilatoren har oftest lidt flere funktioner end en blæserventilator, og nogen vil mene, at det måske er et pænere design end en blæser ser ud. Til lige præcis ventilatorer er der en hovedregel, som ikke altid gælder. Det kommer lidt an på motoren ind i den, men det er en ting, man kan huske på. Det er, jo større bladene er, altså de her vifte rotorblade, jo mindre larm er der per omdrejning. Så den her i videoen på 400 mm er derfor en af vores allermest populære gulvventilator. Og så kommer vi til fordelene ved en luftkøler. Nummer 1 er, at en luftkøler er faktisk meget ens med en ventilator, men en luftkøler er udstyret med en decideret kølefunktion. Det kan eksempelvis være en lille vandbeholder, som hjælper med at sænke temperaturen i luften. Ikke lige så kraftigt som en aircondition, men mere afkølende end en ventilator. Nummer 2 er, en luftkøler er også god til et hus eller en bolig, hvor luftfugtigheden er lav. En luftkøler bruger oftest vand til at sænke temperaturen med. Derfor har luftkøleren også en lille smule en funktion som en luftfugter og kan altså bruges til at øge luftfugtigheden i lejligheden, i huset eller i boligen med. Nummer 3 er, at de fleste luftkølere kan du putte ispakker i for at øge den kølende effekt. Især velegnet til, hvis du har varme sommernætter, hvor du har svært ved at falde i søvn, så kan isen hjælpe med at sænke temperaturen i en periode, hvor senere hen så smelter isen i den her, og det vil ikke blive lige så koldt om natten, når du først sover. Når isen så er smeltet, skal du ikke frygte det her træk, man kan få af en aircondition. Ligeledes vil fugten sikre, at du ikke skal frygte tør hals og tørre slimhinder, ligesom du vil få ved at sove med en aircondition. Der er lidt forskel på en luftkøler og en ventilator. En luftkøler er lidt en blanding imellem en ventilator og en aircondition. Det blæser ligesom en ventilator, så man kan reelt set også sænke temperaturen en lille smule. En luftkøler kommer også oftest med lidt smartere funktioner, som en timer, en fjernbetjening og flere forskellige justeringsmuligheder. Prisforskellen er næsten ikke til at få øje på, men det er typisk lidt dyrere at købe en luftkøler end en ventilator. Og så kommer vi til fordelene ved en aircondition. Der er næsten kun én, men kæmpe stor fordel ved en aircondition. Det er den absolut bedste måde at køle sig ned på. Du kan ofte sætte en temperatur og bare lade aircondition klare resten. Altså en aircondition er både hurtig og effektiv. Og herefter kommer der lidt ulemper ved en aircondition. Nummer 1 er, at installationen er typisk meget mere omfattende og permanent. Du kan dog også få mobile aircondition enheder med aftræksslange, som kan sættes ud af vinduet, som også kan pakkes væk om vinteren, når det ikke er for varmt. Nummer 2 er, at en aircondition koster altså typisk væsentligt mere end både en luftkøler og en ventilator. Så er der det tredje punkt, som fylder meget for nogen. En aircondition affugter et rum med x antal liter om dagen. Typisk over 20 liter om dagen. Hvis du i forvejen bor i et tørt hjem eller har problemer med tørre slimhinder, så bør du overveje at supplere en aircondition med en luftfugter. Jeg ved, at nybyggere har så tørre og tætte huse, at i nogle slemme tilfælde har man set, at trægulvet simpelthen flækker og revner, hvis der ikke bliver tilføjet noget fugt i huset. Og så kommer der en opsummering. Vi tager ventilator versus luftkøler og versus aircondition. En ventilator er oftest den billigste og mest mobile løsning. En luftkøler kan i modsætning til en ventilator også sænke temperaturen en lille smule. En aircondition er langt den mest effektive løsning, men koster typisk op imod 5-10 gange så meget som en luftkøler. Og her snakker vi altså for de billigste løsninger, som ikke kræver en permanent installation, men som er de mobile aircondition enheder. Så er der en luftfugter. Den fugter luften en lille smule, hvor en aircondition trækker luften ud af rummet. Og til sidst er der en aircondition, den bruger væsentligt
mere energi, altså strøm, og er mere skadelig for miljøet end eksempelvis en luftkøler eller en ventilator er.